New Nordic Music är musik komponerad av nu levande komponister som bor i Norden eller är från Norden. Vi har valgt Norden, fordi vi jo alle sammen egentlig kommer fra Norden. Derudover synes jeg, at den kulturelle mangfoldighed i Norden er meget interessant og spændende, og jeg vil gerne prøve på at brede den viden ud til andre mennesker. Vi kan andet end at lave møbler med. Ja, ja, altså. Jeg tror, vi har valgt naturen som tema, fordi det sådan meget har haft indflydelse på alle landene og landenes udvikling på en eller anden måde. Og så tænkte jeg, at fordi at der er så store kulturelle forskelle på alle lande i Norden, at det kunne være fedt at tage alle de mindre lande og få dem frem, så folk ved mere om det. Vi har jo et helt særligt koncertdesign. Vi puttede et koncept ned over det her, som ikke er set før. Som er faktisk imødekommende for publikum. Og giver dem en større rolle i koncerten. Og en større chance for virkelig at forstå det budskab, der ligger bag musikken og bag altså de intentioner, der er. Mm. Vi har jo komponisternes videoer, hvor de forklarer om deres, hvordan de komponerer, hvad for nogle ting de benytter sig af, men også samtidig hvad deres inspirationskilde er. Det kanske vi har säkrat genom då temat att det är som nordisk natur. Mm. För det är ju alltså det tror jag är svårt att göra helt som obegripligt och out there. Giv komponisterne mulighed for at være mere end bare et navn på et stykke papir. Det er der ikke særlig mange andre musikere, der egentlig der bruger den form for samarbejde med deres komponister. Nej. Vi vil gerne lukke dem ind i arbejdet med musikken, og i arbejdet med koncerten, og i det hele taget bare, de skal være en del af koncerten. Det har du også skapat, derfor at den her uvanlige instrumentsammansætning, så er vi tvungen til at få ny musik. Mm. För det finns inte något som vi syns är intressant i alla fall nog liksom från starten. Är. Projektet er støttet af både offentlige og private fonde, men mest med fokus altså fonde der har fokus på samarbejde mellem de nordiske lande. Altså vi er meget taknemmelige for at der er så mange, der vil støtte os, fordi hvis vi ikke vil blive støttet, hvis der ikke var den mulighed, så kunne vi ikke gennemføre projektet. Folk skal komme til vores koncerter for at opleve noget ud over det sædvanlige, men ikke som i, at de ikke forstår, hvad der foregår, men som i, at de får åbnet deres horisonter og får åbnet deres billede af, hvad er klassisk musik, og hvad er ny klassisk musik? Og hvad er nordisk musik? Ja, hvordan lyder Norden? Hvordan lyder mit land? Ja. Vi tror på, at vores projekt er bæredygtigt.